Samme måde igen. Du tænder lige snart, den er faldet ud. Du siger lige til, når du er klar. Det var din egen skyld. Hvis du ikke har stukket de hænder frem, så er den kommet helt pænt ind og afleveret lige. Ja, jeg skal lige have noteret her. Så er det gjort. Ja, lidt for det havde han lidt for... kun fordi der er kaniner derude. Ja. Der er plads til forbedring, Rico. Ja. Jeg er jo også kun en baby. Lidt stor. Er du frisk? Jeps. Fri fod, det er nydeligt. Ro på post. Ja, der var en lille knaldrapportering. Skudfasthed, den er i hvert fald ikke bange for skud. Først markering. Den markerer lige et kort blik derude, men ikke mere. Og det er fordi, den har så meget, der skal... Hvad sker der her? Nu skal vi det, og nu skal vi det, og alt muligt andet. Men da du får lov lige at gå lidt frem, og så sende den, ikke også, så ved den godt, den er derude. Går ud og fanger en fin vind derinde. Og anden markering på vand direkte ud. Og så kommer du hjem, så er der lige lidt med aflevering, men fint nok. Tredje markering, det er OK, og det er fører, der tjusker med den aflevering. Ja. Fordi du stikker hænderne frem lige ind, så vil den selvfølgelig gerne af med det. Vandarbejde, den går direkte i. Svømmer godt, det kan man ikke sige, det ved vi ikke. Vildbehandlingen, altså der er lidt for meget på jorden af vildhed, ikke også? Altså der er en kanin på jorden, og der er vandet derude. Og så kunne jeg godt tænke mig, at den var mere spontan i opsamlingerne. Den mangler den lige, at når den kommer frem til et stykke vildt, det er helt i orden, de lige finder ud af, hvad det er, så skal den tage ved, ikke også? Men du har heldigvis en engelig tålmodighed, det kan jeg altså rigtig godt lide, du ikke begynder at fløjte og ligne på den, fordi det lærer den ikke så meget af, så det er rigtig godt ført. Den bringer 2 ender og 2 kaniner, og den arbejder så stille og roligt ud, og den arbejder, som jeg har set en kølig gøre med sådan et højt næsværk, og der var det stykke der, og så, det har jeg været, og så går vi videre. Det er aristokratisk, men det kan jeg godt lide ved resten, altså det skal de være sådan, når de kommer rundt der. Jeg vil sige, det er et rigtig godt emne, men den mangler lidt hist og pist i det her. Du får en 3. præmie i dag, men du har et rigtig godt emne der, som stille og roligt arbejder videre med, at den er super i munden. Stille og roligt og sådan nogle ting. Så det er derfor, jeg skide godt, at du ikke klemmer på med vildtet. Og jeg vil også sige, at den er godt ført med din gode tålmodighed. Jo, tak. Ja, godt. Det er så godt. Tak. Ja. Ja. Det er sgu godt gået.